børn fra landsbyen her i på den måde, så kan man sige, så var det godt også for de børn, der var her på børnehjemmet, at de blev blandet med dem, der boede nede i byen, og det ikke var så isoleret herom. Her der kan man se, at den 24. januar 1918, der fik mor Hansen eftersiden fra 11 til 11.40 i stil. Ja, stil, ja. Vi kan selvfølgelig ikke se det. Og her er altså nogle eksempler på sådan nogle broderede stykker med alfabetet og årstal og alle tallene, som vel er sådan beviser på, at man kan brodere. Ja. Her der kan vi så se, der hænger et festebevis, som blev lavet, når de skulle ud og arbejde et sted. Undertegnet fester herved den fra kong Frederik den 7. stiftelse i jeres pris udgået unge pige, som jeg så skriver navnet ind, til at tjene mig som ung pige i huset fra den og så dato. Ja. Og så får man en tredjedel af lønnen, resten sættes ind på en bankbog, og der bliver ikke givet forskud. Og så lover den, der fester altså, at efter bedste evner bære omsorg for den unge pige og hendes vandel, som de følge loven at holde hendes olydele, når de skulle være forsikrede. Ja, det er jo virkelig godt tænkt, kan man sige, mod brandskade. Ikke? Og det, de havde med sig, det er meget af det, det havde de faktisk i sådan en kommode som denne her. Og der kan man så se, hvad de måtte tage med sig ud herfra. Og det er i virkeligheden nok meget rigtigt. Altså det, der kunne være et problem med hensyn til, at man måske i perioder havde boet meget isoleret heroppe, det var netop blandt andet kontakten til mænd, at når de kommer ud herfra, havde de ikke den store erfaring på det område. Og det er da også klart, at for nogle af dem, der gik det så også galt, typisk når de kom ud som tjenestepiger. Det andet, man kan sige, det er, at hvis man ser det i forhold til, hvordan deres vilkår var, så forestiller man sig, at det har været et utroligt forfærdeligt liv, hvor de gået for lud og koldt vand og blevet pint af onde, sadistiske ansatte, og har det været anderledes her end den, eller er det bare... Ja, altså jeg tror nok, de skrappeste steder, det har måske været på drengehjemmene, som jo i en periode i højere grad var opdragelsesanstalter. Altså hvad jeg kan se i historien her omkring jeres pris, så er jeg ikke i tvivl om, at der har været ydet et fantastisk arbejde fra mange personers side. Og det er klart, at det har med så stort et børnehjem, har det jo også været økonomisk sparsommeligt. Men jeg synes stadigvæk, det er imponerende, hvad man har gjort. Og det er klart, hvis man ser over en lang historisk overrække og med så mange børn, der har været igennem heroppe, og også med, man kan sige, et meget stort personale. Den fundat, Grevle Danner har lavet, det er vel nok det største private bidrag til socialforsorgen i Danmark gennem altid. Og hvis man gør det op, så er jeg heller ikke i tvivl om, at det er et enestående flot resultat og arbejde, der har været udført. Og det har været til gavn for virkelig mange. Samtidig kan man ikke komme udenom, at det for hvert barn, der bliver placeret på et børnehjem, det er et tab. Og det i forhold til et godt fungerende familieliv. Men man skal altså sætte i relief til, hvordan samfundet var dengang. Og de alternativer, der var på det tidspunkt, der er jeg sikker på, at stiftelsen her har ydet et rigtig godt bidrag. Var man egentlig moderne i sine opdragelsesmetoder, eller var det sådan lidt kæft? Man var faktisk, da man etablerede børnehjemmet her, der var man egentlig lidt moderne, fordi man dengang valgte at dele det op i nogle mindre afdelinger, hvor der var 20 børn på hver afdeling. Det er godt lyde i dag, som om, det er der utrolig mange, men dengang, i modsætning til, at man havde nogle endnu større afdelinger, eller det hele blev kørt som en stor institution, så skabte man altså de her mindre hjem med 17 afdelinger. Og det var nytænkende på det tidspunkt. Et er så, at så går årene derefter, og der kan det så godt være, at den pædagogiske udvikling løber lidt hurtigere ude i samfundet, og at man heroppe måske sidder og holder lidt igen, og det kommer der så noget kritik af undervejs. Men sidenhen, så har man så altså fået ændret det sådan, at man har tilpasset sig til de mere moderne pædagogiske principper.
nede i krogen, som faktisk også har hørt til i Jægerspris Slot, der har der i en årrække været seminarium, Danmarks seminarium, som nu skal, på grund af en nystrukturering af hvordan man uddanner pædagoger, skal lukke næste år. Og da jeg forberedte mig til denne udsendelse, så jeg, at du havde skrevet et indlæg et sted, eller udtalt dig om, at du synes, det var problematisk, at den tradition for at arbejde med vanskeligt stillede børn og uddanne mennesker, der skal gøre det, at den ligesom forsvandt. Altså er det simpelthen, er der sådan noget med det her i Jægerspris? Her i Jægerspris, og det tror jeg, der blandt andet skyldes den tradition, vi har her omkring stiftelsen, og det er vi da meget glade for, at man har satset på det område herovre. Når nu man står heroppe i de sådan genskabte museumsstuer med ting fra børnehjemmets historie, så for et øjeblik siden, der fik jeg sådan et par, som jeg tror var turister, de så i hvert fald meget sådan turistagtigt, og de kom med en lille bog. Og I har selvfølgelig besøgende, der kommer til Gåseparken og til de her forskellige udstillinger. Men hvor meget betyder det, at I stadigvæk driver skole og børnehjem, og sådan for hvordan I ligesom har folk til at komme? Ja, men det er på den måde, at det, der ligger bag ved det hele, det er stadigvæk fundatsen fra Grevene Danner. Og den siger jo, at den primære, man kan sige, aktivitet heroppe og formålet for stiftelsen, det er ting omkring vanskeligt stillede børn og unge. Og samtidig så giver den også en forpligtelse til, at vi skal vedligeholde de historiske anlæg og park, og at der skal være et lille museum her på slottet. Og det siger sig selv, at det er jo lidt en balancegang. Hvis det var en privat godsejer, der sad heroppe på slottet og ville tjene mange penge, så kunne det godt være, at hele Jægerspris Slot var blevet til et stort turistcenter. Og med hvad deraf følger efter min mening mange gange noget meget skidt, der kan komme i kølvandet på det. Der synes jeg egentlig, det er meget flot her, at man kan have de her aktiviteter sammen heroppe. Men det gør så også, at turismen, den må altså ikke få overtaget heroppe. Det er lidt en balancegang, fordi vi stadigvæk skal kunne have et børnehjem heroppe. Vi kan nok fornemme, at der bliver mere og mere pres på heroppe, og at vi bliver nødt til måske at skærme lidt mere af i forhold til de børn og unge, der bor heroppe. Men det er altså sådan et psykisk have i den, eller? Ja, det er det, der nemt kan komme. Men vi synes altså stadigvæk, at der er en fin balance i det heroppe. Og i virkeligheden så tror jeg på lang sigt, at det er noget, man vil være glad for, at vi ikke er tvunget til at hoppe på turismeudviklingen i fuldt omfang. Sådan at man kan sige, at det man kommer op, altså hvis man tager herop til Jægerspris, så ser man altså stadigvæk den ægte vare. Det er ikke noget, der sådan er forgøjlet turisme, man kommer op til. Jeg tror mange steder ude omkring, hvor man har sluppet turismen frit, der er man pludselig erfaret, hvor vi er kommet for langt ud, når det hele, for at sige det groft, bliver trampet ned. Eksempelvis i nationalparker rundt omkring, at man er nødt til at holde igen, fordi det altså har nogle negative sideeffekter. Egentlig brug for en stiftelse, der tager sig af vanskeligt stillede børn. Altså når vi ligesom priser os selv af at være et velfærdssamfund, hvor ingen falder ned imellem stolene eller ud imellem trådene. Det er jo egentlig underligt, hvis man ser på samfundsudviklingen, hvor man kan sige, at der er en enorm høj materiel velstand. Men det underlige er jo, at den udvikling medfører ikke, at man kan sige, folk og familier og børn og unge har den samme positive udvikling. Det er jo nærmest sådan i dag, at vi kan se, at der er egentlig på nogle områder stigende problemer netop omkring børn og unge. Det er underligt nok, men det siger jo noget om, at der måske er nogle familiestrukturer, som ikke fungerer, som de skal. Og derfor er der altså stadigvæk et behov for, at der er nogen, der kan tage sig af de familier og de børn, der havner i en så ulykkelig situation. Men kunne man i virkeligheden ikke sige, at det var så det samfund, som nu burde stå derude og være parat til at tage sig af dem? Jo, det burde det være, men sagen er, at det er meget bekosteligt at drive for eksempel døgninstitutioner, som vi gør her i et samarbejde med Frederikssund Kommune. Det er jo sådan, at det altid er en prioritering, hvordan man vil bruge skattekronerne, og
placere børn på døgninstitutioner. Der kan man jo så sige, at stiftelsen giver et lille bidrag der ved, at vi stiller nogle gode rammer til rådighed, og på den måde hjælper. Hvad tror du, de børn, der tilbringer kortere eller længere tid her i dag i 2008, hvad tror du, hvad får de med sig herfra? Ja, det er svært at sige, men jeg tror faktisk og fornemmer egentlig også, at der er en del af dem, der sætter pris på at være i de her omgivelser, og også forstår lidt af, hvad det vil sige, og at jamen, jeg tror da på, at de bringer noget med sig, som kan støtte dem fremover. Og, men tror du, mærker de, at der er en 250-årig historie af børn, der er vokset op her? Det er nok både og. Det tror jeg er meget forskelligt. Fordi de børn, der kommer her i dag, i modsætning til længere tilbage, de har meget store personlige problemer, nogle af dem. Og derfor så kan det godt være, at de måske ikke tænker så meget over det historiske, der er her. Men jeg tror faktisk, at der er nogle af dem, der fornemmer det, det ved jeg. Og det vigtige, det er i virkeligheden, man kan sige, den omgang, de har med personalet på afdelingerne i det daglige og den måde. I landbruget. Det jeg overhovedet fik en studentereksamen, det var usædvanligt. Jeg er 48, så det var sådan den første af en generation, der sådan for alvor bryder mønstre af os piger, der kom fra landet. Der var nogle drenge, der var begyndt at tage studentereksamen nogle år tidligere, men i 78, hvor jeg starter på Frederikshavn Gymnasium. Det var stadigvæk usædvanligt. Og jeg tror egentlig, der er kun én grund til, at jeg gjorde det. Og det er, at på nabogården til den gård, jeg er født på, der flyttede der en familie fra byen ind. En familie, hvor manden han var ingeniør, og konen gik hjemme. Og det var sådan en rigtig byfamilie, der ikke forstod vendelbomål, og hvad var et kæmpe problem for mig, fordi jeg kunne simpelthen ikke snakke med dem i begyndelsen. De kunne ikke snakke vendelbomål, og jeg kunne ikke snakke rigsdansk. Det er nogen, der hævder, at jeg stadigvæk kan. Oppe i Hornsædet på Vestjylland. Og nu går vi altså ind gennem den indre Slotsgård. Skal vi gå hen i museet? Ja. Og så kommer man ellers ind i en stor entré med buet loft, som er malet sådan kongeblå. Og så er der sat guldstjerner op. Og der er 2 stukbånd med guld og blomster. Det er meget kongeligt her. Ja, det er så det rum her, hvor i Christian Kjæres tid, der var der direkte gennemgang. Med lange, tunge klunker. Ja, og han var jo også en Der hænger der et fotografi af det her. Det er Grønnedaner, ja. Og ved siden af, der er et lille fotografi af en lærer, Charlotte Frederikke. Og der er også en interessant historie knyttet til hende. Og det er nok hendes sind, som Frederik VII har arvet. Hun var meget vild og meget hullersvingende. Kort efter, at han er født, 1-2 år efter, så bliver Charlotte Frederikke jo altså taget i at have en affære med det, og i den højere adel, så var man bange for den indflydelse, både Berling og Grevene Danner havde på Frederik VII. Efter at Frederik VII dør, der er det jo så, at Grevene Danner, hun tager på mange udenlandsrejser. Der har hun også forbindelse med Berling fortsat. Han bliver jo gift efterfølgende, men de opretholder altså en forbindelse. Også sådan, at Berling tager med på en rejse helt til Egypten med Grevene Danner, og det er på den rejse, at Berling dør. Så de følger altså hinanden på den måde livet igennem. Og det er jo
sladdertasker, de kan også godt digte nogle gode historier. Det er der blevet